Vi har lavet en undersøgelse om radioaktiv stråling. Og som vi kan se her, så har vi en Geiger-tæller her, og så har vi en Geiger-rør her, og så har vi også radioaktivt materiale. Og det vi simpelthen har gjort, det er, at vi har vores radioaktive materiale her på målebåndet, og så har vi målt simpelthen, hvor langt vi simpelthen har været væk fra Geiger-røret. Og det er simpelthen det, der gør, at vi tæller, og hvor mange Geiger-tællinger vi får. Og jo tættere på vi er, så skulle vi gerne efter vores teori, hvilket vi også har gjort og fundet ud af, at så er man ligesom tættere på, hvilket også vil gøre, at du får mere ud af det. Du får mere gammastråling, jo tættere på du kommer, og jo længere væk du kommer, jo mere frafalder. Men det er, at Geiger-tælleren kan ikke være helt præcis. Du får aldrig det samme resultat, om du så er 3 cm væk 2 gange i streg, så vil du aldrig få det samme resultat. Det er tilfældigt, men det skulle gerne ligge efter samme boldgade, uden alt for stor differentiering. Og som man også kan se, at herinde, der er der utrolig meget gammastråling, som den optager, hvor det helt herude, der optager næsten 0. Ja, så vi måler altså på forskellige afstande med den her tæller og kilden. Ja. Som vi kan se her, så den måde vi har sat det op på, det er, at vi har en lang lineal på mellem 30 til 40 cm, det kan godt variere. Så har vi vores radioaktive materiale, som vi måler gammastråler fra. Så har vi vores Geiger-rør, og så har vi vores Geiger-tæller her. Og det vi egentlig har gjort, det er, at vi har indstillet den på 60 sekunder, det vil sige, at hver gang vi måler, så måler vi 60 sekunder ad gangen. Det vil sige, at den kommer til at stå stille i 60 sekunder, inden vi rykker på den tager en ny måling. Og så egentlig, vi måler jo egentlig bare, hvor mange tællinger vi får, og der har vi en skabelon her også, som er noget præsenteret. Ja. Vi har lavet herovre en tabel, hvor vi har sat alle vores data ind i. Det herovre, den her række, det er altså alle, de afstande, vi har målt fra, og det er det så alle resultaterne, altså tællinger, vi har fået. Så for eksempel heroppe kan man se, at der målte vi fra 5,5 cm afstand og fik 2.357 gammastråler. Ja. Vi startede i kronologisk rækkefølge, og efterhånden så udfyldte vi også nogle pladser, som vi kunne se manglede. Ja. Nu. Og så har vi taget alle vores afstande og alle vores tællinger og sat ind i et Excel-ark, hvor vi så har lavet en graf for os, som er så blevet til en potensgraf. Hvor man så kan se, at alle punkterne, det er alle vores afstande på x-aksen og alle vores tællinger på y-aksen. Go. Ja, og ved hjælp af den her potensgraf kan jeg så se, hvordan at de her tællinger de aftager af de her gammastråling. For eksempel hvis vi tager tæt på, altså 5 cm fra det her Geiger-rør, så kan vi altså se, at vi har mange tællinger op mod 2.000, over 2.000 faktisk. Hvis vi bare allerede fordobler de centimeter op til 10, så kan vi altså se, at vi er helt nede på 600-700 stykker. Ja, så det er altså allerede under halvdelen af de 5 cm. Så det afhænger meget af afstanden, og man kan det går hurtigt ned på strålinger, jo længere væk du som kommer hen, og længere afstand du får fra røret og kilden. Og så kan vi se, at når afstanden den halveres, så bliver det cirka 4 gange mindre, men vi kan aldrig være 100% sikre på, at den bliver præcis 4 gange mindre. Som vi også kan se her på tabellen og potensgrafen, så kan vi så se, at Og så kan vi så se, at når afstanden den fordobles, så bliver tællingerne cirka 4 gange sværere. Men man kan aldrig være 100% sikker på, at den bliver præcis 4 gange sværere, da tællingerne også varierer. Som vi også kan se på vores potensgraf, det er simpelthen, at vi tredobler afstanden. Hvis vi går fra 5 til 15 cm, så bliver den også omkring cirka 9 gange sværere. Men igen, som Sofie også sagde, vi kan aldrig være helt sikre, fordi at gammastrålingerne er tilfældige og kan variere. Så man vil aldrig ramme helt præcist, men man ligger cirka i den boldgade, hvor man cirka rammer det. Og så på den her skitse kan man så se, at hvis man var tættere på, så gammastrålen de har et mindre areal at sprede sig på. Så jo længere ud vi kommer, jo større arealet for, hvor gammastrålen kan være, så den bliver sværere. Nu. Ja, vores hypotese var altså, at jo længere væk kilden kommer fra vores Geiger-rør, jo færre tællinger af gammastråler vil vi registrere. Og på vores dataindsamling, altså vores tabel og vores graf, kan vi så se, at den hypotese havde vi ret i.